Det der med at være på bar bund. Fandme et godt sted at være. Jeg vil se, hvis jeg har tomat. Jeg tror, det er fint. Jeg har begået en del fejl i mit liv. Jeg kalder det ikke fejl, jeg kalder det grundforskning. Nogle gange så skal man ture ændre spor. Pause. Træk stikket. Om 5 år, der sidder du bare med næsblod et eller andet sted, fordi det, at du er så fucked up. Kan du forestille dig noget værre, end at dine børn skal se dig slæbe dig hen på arbejde hver dag, når du lige så godt kunne have gået fløjtende hen på et andet arbejde? Når man er modig, så inspirerer man andre mennesker. Det der med, at du har taget stilling til, hvad du vil, og har nogle grænser og kan mærke dig selv, det nogle mennesker er i meget højere kurs. Jeg arbejder alene intuitivt. Kast med det. Og så... Ja, det der, du gjorde med skulderen, det var rigtigt. Når jeg instruerer, så beder jeg hele tiden om hjælp. Vi skal ikke kunne det hele selv. Einstein kunne heller ikke det hele selv. Jonas Vingegaard har også fået hjælp. Alle har fået hjælp. Hvis du virkelig gerne vil være god til noget, dygtiggøre dig inden for et felt, så bed om hjælp. Ja, det er fandme et godt råd.